Goddag. Hvad laver du? Jeg prøver bare at præsentere mig selv, altså. Det er sådan ret normalt at gøre det nu, når vi er mennesker, ikke? Altså skal sådan... Ja. Hvorfor det der? Gør det nu. Okay. Louis Fransen. Jeg siger mit navn er Louis Fransen. Hvad siger du? Jeg siger... Jeg beder ikke om din livshistorie. Hvad siger du hedder? Jamen, jeg siger bare, jeg hedder Louis Fransen. Hold kæft. Hvorfor? Hvorfor ikke? Altså, jeg kan løfte et firma til et helt nyt niveau. Jeg har de talenter, jeg har de evner, ingen andre kan. Jeg kan løfte op på et helt nyt internationalt niveau. Jeg kan gøre det til det førende gyngefirma i verden på verdensplan. Måske også på Pluto-Jorden-plan, ikke også? Jeg kan løfte det hele. Det kan jeg nemlig. Det er ikke for noget, det lyder rimelig meget som en kaffemart, og jeg kan ikke lide kaffemart. Altså, jeg siger, hvad det som virkeligheden siger. Altså, jeg er verdens bedste gyngemager. Og jeg skal have det her job. Det jeg kan det, jeg kan, som ingen andre kan. Stop den her. Stop noget grønt te. Kom nu. Det er fuldstændig langt ud, det her. Ja? Det er lige sådan langt ud, så jeg faktisk næsten kan tro på det. Hvis du lover mig, at på en uge kan du lave den bedste gynge nogensinde. Mest komfortable gynge nogensinde. Det kan jeg sagtens. Så har du job på livstid. Ellers kan man holde din kæft. Men Du taler ikke til mig. jeg kan lave den. Jeg kan lave det. Kan jeg sagtens. Det kan jeg godt. Hvad siger du? Jeg kan godt lave den gynge. Du skal ikke afbryde mig. Kan det er mit firma. Min egen fabrik. Og du skal ikke prøve så smart. Ja. Forstår det? Har du stået? Ja. Kan I sidde ind? Ja. Idiot. Vi havde en aftale, okay? Vi har en aftale. Vi har. I har en aftale. Og De du lukker røven! Og den holder du. Okay? Okay, ja. Slap mig ind. Sagde du lige, at du starter af? Du. Der er nogen her, Altså ikke for noget, vel, men... Du virker rimelig op på det hele. Du tror, du fucking kan det hele, ikke også? Nogen, der slår af, så er dig. Og du skal lære at tale pænt, det ved du godt. Du skal tale pænt til mennesker. Du skal have respekt for Du siger en ting mere, ikke også? Slå dig ihjel. Og jeg mener det. Jeg er en meget rar person normalt. Men hvad fanden laver du? Det er ikke sjovt. Den du ligger. Det vi gør nu, det er, at vi afprøver noget. Vi kan se, om du har dit touch. Ja. Og det vil sige, at du bliver nødt til at prøve at skubbe mig. Enten har du det, eller har du det ikke. Altså på gyngen. Jeg er 5 år lige nu. Ja, gyngen. Ja. Surprise, ikke også? Hvordan skal du skubbe mig på et klaphat? Men for at skubbe mig, så bliver jeg nødt til at kræve nogle penge af dig. Fordi det... Ikke? Altså, jeg har faktisk ikke nogen penge, men jeg har den her guldklump, hvis det er nok. Guldklæder? Så også går til gyngen. Ja, du kører bare. Okay. Jeg kan faktisk huske en gang, min datter, hun var lille. Der var valgt til Så kommer en livshistorie lidt igen der, hva'? Jamen det er jo bare det er jo bare på sådan at bryde isen, du. Der er ikke nogen is her. Ja. Men vil du ikke høre om min datter? Nej, jeg vil fandme ikke høre min lortedatter. Hvad fanden i hulehævet laver du? Svar! Ikke noget. Det gjorde ondt. Det er fandme ikke i orden, det der. Det var ikke fedt. Nej, jeg gider kraftedeme ikke det her mere. Kom her. Det var ikke noget. Det jeg siger til dig er, du skal bare opføre... Shh. Du skal bare opføre dig helt ordentligt, okay? Hvis det ikke var fordi jeg ikke kan stå for dine øjne, og jeg er homoseksuel, ikke også? Så havde jeg fucking smadret dig. Okay. Hvad skal vi så nu? Skal vi... Men hvad vi skal nu? Vil du have den næste jobbet? Vil du have min fucking livshistorie nu? Det vi skal, ikke også? Skal op på hovedkontoret. Jeg var sgu ikke helt overbevist over din gyngetur derude.
Altså i starten, der var du pisse dårlig, ikke? Men hvor du gav mig knæ i røven. Du sidder ikke og griner af min livsstøj, Okay. Undskyld, men det er så ret underholdende. Bor. Jeg skulle passe min fars datter i den igen. Det vil så sige min lille søster. Hun var 2 år ældre end mig, og hende var nødt til at... Men hvad lavede du med hende? Helt mig selv. Jamen altså, vi blev nødt til at... Vi åbnede en British pub sammen. Hvor der var... oppe i solgt sodavand. Og laverlamper. Sådan noget sætter man altså ikke på en British pub. Du ved ikke, hvad min livsstøj er. Så sodavand og stop med at røre mit ben! Forstår du? Vi så laverlamper og sodavand på den British pub. Og en dag der blev stået ned af en mand, der hed Flemming, som fortalte mig, der stod på hospitalet og stod mig ned en gang til. Og så kan jeg ikke mere huske andet, end jeg pludselig var blevet rimelig fuld. Og så blev jeg ansat som chef i Gyngemarkedet, og sådan så er jeg her i dag og taler grimt til dig, lille Louis. Det gør ondt at slå mig. Det vil rave mig. Det rager mig ikke en skid. Prøv lige at komme herned. Prøv at komme til at komme med dit hoved. Hvad lidt? Nej, du må bare slå mig. Nej, ja. Nu kom. Hvor er du ligger. Det knægt. Hvad er du gang i, hva'? Hvad er du gang i, hva'? Det vi gør nu, det er bare det er ganske simpelt det her. Nu skal jeg tage det helt roligt nu. Bare læg dig ned en gang, så tager vi det helt roligt. Så helt roligt, ganske roligt, stille og roligt. Stille og roligt. Bor, stop. Det var ikke så godt, som det kunne have været. Men det når alligevel en vis grænse, hvor det faktisk er fint nok. Der var engang en mand, som også gyngede mig. Han havde en hård måde at tage det på. Så du er faktisk den eneste, som der rigtig har taget det seriøst. Derfor er du stadig pisseirriterende. Vil du have en? Hvad fanden? Betræk det som en nej. Hvad fanden har du gang i? Au. Hvad er det du laver, mand? Au. Skal jeg skride mig? Så tager vi det bare roligt en gang til. Jeg skal så sende en gang til. Au. Roligt nu. Louis. Little baby, don't you cry. Kom så. Det er roligt. Bror. Stop, bror. Stop, bror. Nu er så noget så langt, at det vi gør nu, det er, at vi tager en lille test. Okay. Det vi skal tjekke nu, det er, hvordan... I form af hvad? Når man er færdig. Det vi gør nu, det er, at vi skal teste, om du har et greb på en helt anden slags gynge. Det der, det vil jeg simpelthen bare ikke være med til. Det er simpelthen for grænseoverskridende. Ej, Bor, stop så, Det vi gør, det er, at vi skal tage en lille test. Stop. Bor. Det er nok min bror. Du gør aldrig det der igen over for nogen. Du har din datter at gøre sådan ting på. Hende ejer du. Ja. Ved du hvad? Jeg er træt af dig og dit fucking pisse, godt? Ja. Drager gik med mig hele dagen. Hele den fucking dag. Flyt den. Hvorfor var det så godt, mor, mand? Hvorfor skulle du dræbe min mor? Hvorfor også min søster? Hvorfor var det det? Jo, du har. Hvorfor? Lille dreng. Det kan kun lide sådan nogle nordmænd som dig, ligesom min far. Vågn op. Men han er jo ikke væk, mand. Han er jo ikke væk. Så tager vi det sgu lige roligt. Du siger ikke noget som det. Det du gør noget, du sætter hen. Det er jobsamtale, min jobsamtale. Så det hen på plads. Det er stille og roligt, Hvor er det fugle her. Jamen, Bor. Hør nu her. Bor, undskyld. Jamen bare roligt, vi gør ikke noget. Se selv. Ingenting kommer til at ske. Hold nu. Helt roligt. Nå. Hvor kom vi fra?
Hvad? Jeg lavede også mine briller. Jeg har mere lemme her. Nå. Du gider simpelthen ikke ud for testen, siger du? Det hiver bare en drøm. Der er lige... Hvorfor sidder du her? Du bliver bare lidt træt. Det er ikke nogen drøm, min ven. Hvad har du... Sid. Hvad har du gjort? Vi skal fortsætte. Så op til dasset. Op til dasset. Hvad har du gjort? Op og sid. Du har glemt en ting. Hvad er det? Du prøver at blive gynge med jer. Og hvad gør du? Du slår på mig. Du hiver mig i hånden. Du rammer på mit ben. Det var fordi... Det gør man ikke. Du prøver at skyde mig. Du har en gynge med jer. Hvorfor? Vel? Nej. Nej. Bla. Det gør man ikke her. Vi fortsætter vores samtale om fingermæreri. Hvorfor tror du kan blive gynge med jer? Jeg overgår ikke mere. Du tager simpelthen ikke imod jobbet? Jeg tør dig ikke. Tør mig ikke. Jeg melder dig til politiet. Det gør du bare. Melder. Ned og sov. Ned og sov. Nej. Jo, ned og sov. Nej. Ned og sov. Nej. Ned og sov. Hvorfor? Vi tager helt roligt nu. Du får lov til at sove og snakke om det i morgen. Okay? Jamen, jeg skal hjem til min datter. Det skal du nok komme. Så ned og læg. Hvad er det, du laver? Ned og læg. Hvad er det, du laver? Så tag helt roligt. Hvad er det, du laver? Ikke noget specielt. Gider ikke at lægge ind til dig. Flyt dig nu. Bor. Jeg ved ikke noget med dig at gøre. Hvad er det, du laver, Bor? Det kræfter mig ikke, mand. Bor. Ses, men du får ikke jobbet. Bor. Nej. Hvad? Er der noget at grine over? Det er lidt bundseriøst, okay? Jeg skal lige have noget at drikke. Lidt. Okay, godt det. Det er grønt til. Prøv lige at kigge ned i. Skal du drikke det der? Nej. Tjek det lige ud igen. Hvad skal du det der? Okay, fik du den? Jeg skal ikke drikke noget af det her, mand. Kør. Jeg skal lige have noget at drikke. Ej, vent lidt, det var fejl. Sådan igen. Jeg har lige siden børnehaven, Mm. så har jeg snittet de bedste træklynger, nogen kunne have. Og jeg kan løfte dit firma op på et helt ret nyt tungt niveau. Det er ikke sjovt. Fuck, det griner så irriterende. Vi tager den bare, for jeg kan løfte firma, ja. Cut. Fuck det fælde der. Det skal med på sådan noget ekstra materiale. Du taler ikke til mig. Jeg kan lave den. Jeg kan lave den. Fuck, hvor sindssygt det der. Hvorfor altid grin til slut, mand? Hvad sker der? Go. Hvad var det? Det er ikke mig, der siger, jeg kan løfte firma til dig, hvad skal man? Hvad var det, jeg sagde? Vi kører stadig videre. Det er bare, du skal sige, jeg kan løfte firma, okay? Du siger så normalt, og så vender vi lidt til hold.
Go. Ja. Den er i gang med Nå, at køre. okay. Vi tager den op igen. I kører bare, når I gør. Nå jo, forresten. Fuck dig. Jamen tak, det vil min kone sikkert gerne gøre. Hvad? Cut den. Hvor finder du af? Det er ikke sjovt. Tag lige om. Altså, jeg har den her guldklump. Ej, vi skal lige have den senere, det var fedt. Det er også en tale, kom her. Kom her. Kom her. Kom her, hvad fanden laver du? Det gør man jo ikke til jobsejt, eller man løber ikke rundt over det hele. Skal op. På hovedkontoret. Ja, film derop. Du der. Den er kortet der. På. Nu er den. Jeg skal være danske. Der er et yndigt land. Det står med brede bølger. Nu vil jeg ikke hænge Fra jeg sagde det så meget. Ikke væk, nu er det klaret. Vi er Go. Jeg var sgu ikke helt overbevist om den køretur der. Okay. For, altså, du var pisse dårlig i starten, ikke? Men da... Og... Jeg var sgu ikke helt overbevist om din køretur. Om igen, mand. Kør videre. Det var fordi, du begyndte bare at snakke, uden jeg havde sagt noget. Jamen, skal vi gå igen? Alright. Så du var faktisk den eneste, som der rigtig har taget det seriøst. Derfor er du stadig pisse irriterende. Du fik mig til at knække min finger. Det er ramt kommoden, der... Sådan der. Det er så fucking grin, mand. Og det kan man ikke bare klippe det der, ikke? Åh, det er bare alt for sindssygt. And that's the truth. Vi laver om igen. Yes. Jamen, så Nu skal han ligge og sove. Så gå så 5 sekunder, så vågner du op. Okay. Kom nu bare! Okay, jeg er klar. Kom nu bare, mand! Okay, jeg kan godt nu. Go. Ja, det er så til gengæld en time film at gøre. Men jeg fandt noget, jeg ikke har læst rigtig længe. I kortet står der: Hej Nana, du har altid sagt til mig, at jeg skal give dig store gaver. Så her er den, lille og personlig. Tillykke med din konfirmation med vennen hendes Anders. Prøv lige at forklare, hvem Nana var. Nana er min eks. Og det er noget andet, end så kom med til hendes konfirmation. Nu tror jeg ikke. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har købt til hende. Det gjorde du ikke, jeg lad mig se den her. Og det griner den her. Hvad har du købt? Jeg ved ikke, hvad jeg kan ikke huske det. Er det shit? Nå jo, en sløjfe. Nå, den kan jeg godt huske, den sløjfe. Må jeg godt få den? Den er fucking dejlig. Tak, Anders. Prøv at se, hvad jeg fik Anders' ekskærestes konfirmationsgave. Jeg er rigtig stolt nu. Og hvor er den en dejlig.